Funny moments. Fuck this. Og ja, jeg er gået ned i multiplayer igen, selvom jeg sagde, jeg ikke ville gøre det. Altså, hvor er I bøsse svin? Hej, Mini. Hej, Alexander. Skal vi lege katten? Mini, find dig! Og I snittede mig. Og jeg skadede ikke. Hvor meget har I skadet? Fuck, det er så ikke så godt ud, mand. Glæder jeg til at se videoen. Fuck, man, det blev fedt. Jeg er stadigvæk i gang. Okay, helt sikkert, jeg ryger minus lige snart jeg kører på værkstedet. Det tror jeg også, du gør. Gud, jeg kunne få min motor i gang. Wow. Ja. Jeg burde helt sikkert tage nogle flere lån i banken. $300,000. Ej, jeg står stadigvæk i plus. Hej, Ghost Poison. Mille! Der skete intet med min lastbil. Jeg skadede 44. Der skete ikke noget. Jeg kan køre. Der skete ikke noget med min. Det går op i hat og briller. Ja. Jeg tror, jeg skal til at passe på, hvor meget jeg skader min lastbil for nu. Ej, guys, I bliver sgu nødt til at bruge det her. Nu skal jeg, nu kan jeg lige over. Nu skal jeg lige så der. Mini? Ja? Er du klar? Hallo, kør igennem mig, Mini, kør igennem mig. Prøv at køre igennem mig, Mini. Er du klar til at køre? Mini, kom nu, kør igennem mig! Kør igennem mig! Kør igennem mig! Og Brian, han kom igennem! Han så... på 12%. Hvad så, Mini? Hvordan vil du komme ud, hva'? Det er derfor, jeg spurgte, om du var klar, Mini. Kom så, Mini! Au. Der er ikke nogen i byen. Hvad er der, Mini? Det skal du glæde dig til at se på videoen, Mini. 3%. Jeg blev skadet 1% af at bakke tilbage i rækværket. Åh, Brian, for morgen er der. Hej, Mini! Nej, ikke svinget dernede, Mini. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Det. Mini, jeg kan ikke lide, at vi skal dreje hernede. Det kan jeg ikke. Yay! Ja, Alex, lad være med at forsvinde. Alex, bliv holdende, bliv liggende. Jeg skal lige have et bælt. Fuck, mand. Ja. Så skal vi bare lige have Brian til at komme i samme fart også. Så jeg han gør ligger. Det lige for ham. Brian, bare sæt dig over til min computer lige at snakke med Mini. Så kan jeg lige lægge lidt mere her. Hold kæft. Og far, han hører bare musik. Jeg kan ikke køre dig. Alle kan. Jamen det er fordi, at jeg snakker jo igennem dig. Jeg kan heller ikke køre dig. Nå. Du kan godt høre Mini, prøv at sige noget. Ja. Nå, ja, jeg kan godt høre Mini. Men det er fordi, jeg snakker jo igennem dig. Ja. Okay, jeg kommer lige med ned. Okay, det er en fin Volvo. Hvor fin Volvo, bæfter. Ja. Så bremser vi ned. Nu har jeg altså sat den her i gang med at filme også. Min, den filmer endnu. Ja. Jeg kommer, Mini, jeg kommer. Super.
skal bare lægge dig så tæt op på kanten, så du vælter og sådan halvvejs. Ja. Jeg glæder mig til at se, hvordan alle... Hvor langt på? Kommer han? Nej, 100%! Jeg prøver lige igen fra værkstedet. Bliv liggende. Arh, ikke flere penge. Bare roligt. Det koster ikke særlig meget. Nej, kun 3 millioner eller sådan noget. Oh my god. 100.000! Der røg den næste million. Det kan være, at vi kommer til at stå i så meget ribøjt, at vi mister vores lastbil. Det kan ej, godt være. Det ikke, tror jeg sgu jeg lige ved dig. Fordi så tager vi bare nogle lån i banken. Du har 8 lån, så... Ups, skæld! Jeg kommer nu, Mini. Jeg kommer nu. Jeg gør det her. Du skal bare gøre ligesom du gør med din Scania. Der kommer han. Ej, han ramte ind i det sig selv. Så kunne han ikke vælge mere. Jeg har i hvert fald taget to billeder. Har problemer med bakgear. Åh, oh, super. Jeg kommer lige med lidt. Skal med shit. Den her rødne lastbil så tændt af. Ja tak. Ikke gud igen. Ikke gud. Tak. Så kører vi. I den sidste tur du får, Alec. Okay. Jeg ved ikke, hvor mange gear du kan komme op i. Hvad har han skadet for? Hvad er den skadet? 68. 68. Til 11. gear har han. Til 10. Okay. Ja, jeg har mistet mit 12. gear. Og vi er stadig kun os to i byen. Eller os tre i byen. Ja, det er skønt. Kommer du, eller? Ja, rullet nu. Jeg kommer. Jeg skal lige vende om. Det er svært i en lastbil, der er gået i stykker. Prøv lige at se et Alexanders hjul. Ja, nu er min også gået fast. Shit. Jeg kan køre med hans hjul. Hey, kan du lade min hjul være? Du kører i min, så må jeg også køre i din. Selvom ja, jeg ligger. Min computer, den er seriøst, jeg står fast lige nu. Okay. Så du kan ikke se, hvis jeg vælter? Nej. Trist for dig. Ja. I'm gonna do this. Så skal vi lige have et pelt her, og sådan. I got this. Come on, let's go. I like bar. Oi. Jeg nåede på Mini. Jo, jeg nåede at se ham, men Jeg rykkede på Mini! Jul, det er lige så et stykke her. Okay, jeg tror, jeg stopper din video, så kan du selv få lov. Ja. Brian, han står i 110 i minus. Sat nye også. Jeg hopper bare ud som lastbil den hold. Jeg ramte ind i mig selv. 110 minus. Jeg har brugt 2 millioner. 3 millioner.